påstå, at abort skulle være del af et seksuelt og reproduktivt sundhed. Og ordet til fru Thomsen. Madame Thomsen. Ja. Tak, fru formand. Jeg er meget glad for, at det her emne er på dagsordenen i dag. For ligestilling mellem kønnene, frihed og menneskelig værdighed er nogle af unionens grundlæggende værdier. Det indbefatter også retten til seksuelle og sundhedsmæssige rettigheder. I flere medlemsstater stiger antallet af teenagegraviditeter, fordi der fungerer den ret nemlig ikke. Der findes ingen familieplanlægning og præventive foranstaltninger i forhold til uønskede graviditeter. Når kvinder frarøves muligheden for abort, frarøves de samtidig friheden til at bestemme over deres egen krop. Og nu hører vi så, at den spanske regering vil føre landets abortlovgivning 30 år tilbage. Det er en meget bekymrende udvikling, som vil medføre, at de kvinder, der har råd til det, de vil rejse til udlandet for afbrudt svangerskabet, mens fattige kvinder vil være overladt til sundhedsfarlige kvaksalver med døden til følge. I værste konsekvens, det kender vi fra alle vores lande. I 50'erne, 40'erne, 60'erne, der var der mange kvinder, der døde hos disse kvaksalver. Jeg kan ikke forstå, at de her mænd, der har så travlt med at kontrollere kvinders krop i Spanien, ikke i stedet for, som vores tidligere talere sagde, koncentrerer sig om mænd, der bringer kvinder i den her situation. Vi ved jo godt, der er voldtægt i mange ægteskaber. Skal vi så løse det, som om vi ikke var en civilisation? Europa er en civilisation. Vi skal ikke bruge de samme metoder, som om vi var Afghanistan. Tak for ordet. Ja, tak. Panie i panowie,